Hej, jeg hedder Peter og er educator her på Frisørland. Jeg har glædet mig til at introducere vores Glint Shadows Liquid Color Gloss system for jer. Vores Glint Liquid Color Gloss system er unikt og komplementerer vores permanente farvesystem Shadows og Shadows Plus. Liquid Color Gloss kan anvendes på alle hårtyper og er designet uden ammoniak, hvilket betyder, at det permanente farvesystem ikke åbner skællaget, men derimod går ind og giver glans og skaber tone i tone resultater. Med dens lave pH-værdi er det ikke muligt at lave et base break på håret. Det betyder, at det ikke er muligt at lysne på naturhår, men derimod godt kan indfarve naturhår. Det unikke ved systemet er, at vi arbejder med en farve, der ligger så blødt som cellofanpapir på håret. Derved mister vi ikke det naturlige spil i håret. Liquid Color Gloss er ideelt til dig, der ønsker at forøge en nuance, ændre en nuance, eller vil lave et color melt, root tap, root shadow, eller lave lowlights for at skabe mere spil til håret. Glint Shadows Liquid Color Gloss er et demi-permanent farvesystem, der består af 24 nuancer, en clear, en developer samt et farvekort. Nuancerne i farvekortet går fra en tonehøjde 3 og op til en tonehøjde 10. Farverne er neutralt bygget op, hvilket gør det lettere at anvende. Vi anvender nummersystem hos Glint, som er identisk med det permanente farvesystem. Men lad os se på farvecirklen og gå igennem vores reflekser. 0 er naturlig, 1 er ask, 3 er gylden, 4 er kobber, 5 er rød, 6 er violet, 7 er brun, og så har vi også vores blå, som er 8. I vores farvekort finder du alle vores 24 smukke nuancer. Vi vil have tilføjet 24 blandingsnuancer, så du kan blande dig frem til 24 ekstra farver med de flasker, du allerede har. Blandingsnuancerne er præsenteret med et M i vores farvekort, så de er nemme at finde. Vores Liquid Color Gloss system har en helt fantastisk gelé-konsistens, hvilket gør det let at anvende og påføre på håret med enten pensel og skål eller med en applikatorflaske. Men et andet benefit ved, at det har den gennemsigtige gelé, er, at det lettere kan ses, hvor på håret det er placeret og hvor det ikke er påført. Blandingsforholdet i vores Liquid Color Gloss er 1:1, hvilket vil sige, at hvis vi har 40 gram Liquid Color Gloss farve, skal vi anvende 40 gram Liquid Color Gloss Developer. Alt efter hvor intens du ønsker din gloss, kan du anvende dem i deres oprindelige form og deres oprindelige tonehøjde, eller du kan fortynde dem med clear tone. Et eksempel kunne være, at du ønsker en 9,11 til at være en tonehøjde lysere, en 10,11. Derved blander du 20 gram 9,11, 20 gram clear tone med 40 gram liquid developer. Derpå får du en 10,11. Vores Liquid Color Gloss har en indvirkningstid på 10-20 minutter. Vi anbefaler 20 minutter for fuld indvirkningstid, for at kunden får det bedste resultat og den bedste holdbarhed på sin gloss. Når vi skal påføre vores Glint Shadows Liquid Color Gloss, gør vi det altid i nyvasket hår. Håndklædet tørt, og vi anbefaler altid, at vi bruger vores volumeshampoo først for at få renset alt af håret. Derefter kan vi bruge vores Hydro Care Spray for at detangle og skabe et naturligt fugtighedsbalance på håret. Du kan påføre glossen ved betjeningspladsen eller ved vasken, med pensel og skål eller en applikatorflaske, alt efter eget ønske. Gelé-konsistensen gør det nemt og hurtigt at påføre. Vi afslutter altid processen ved at skylle håret, til vandet løber klart ned i vasken. Vi skal ikke bruge shampoo her. Men frotterer håret og anvender Revital Care Spray for at lave et oxidationsstops, for at styrke farven og gøre håret blødt og lækkert. På min smukke model her har jeg lavet et color melt, hvor at i bunden har jeg brugt 20 gram 781, jeg har brugt 20 gram 777, som jeg har smeltet sammen med længder og spidser, hvor jeg har brugt 25 gram 10, 65, 25 gram 9, 67 og 10 gram clear tone, for at gøre den mere sart i farven. Jeg glæder mig til, at I skal skabe erfaringer med vores Glint Shadows Liquid Color Gloss.